Hej. I dag vil jeg gerne lave dagens outfit, så nu laver jeg dagens outfit. Det første, det er den her top fra Pieces. Jeg har på, og så har jeg min Adidas fra Adidas. Og så har jeg sådan nogle sorte lynlåsbukser på fra Pieces. Også fra Pieces. Og så har jeg sådan nogle underlige sko på, der minder lidt om sådan nogle, ja, hvis I kender de der sut-sko der, ikke også? Og så har jeg bare sorte sokker på. Og så er det Katrine. Hun har en hvid top på fra Pieces. Og bukser fra, det ved vi ikke. Og så har hun bare nogle hyggesokker på fra, det ved vi ikke. Så ja, det var det. Tak fordi I så med. Peace out. Hej hej.